Jeg har en masse lækkert merch, og det er klar til at blive dit. Så tjek det hele ud inde på dengomerch.dk. Helt sammen og velkommen til en ny GTA-video, hvor vi skal stjæle nogle flere biler. Eller en, vi skal hen til min nyeste virksomhed, som er min salvage yard. Men først skal vi lige på casino og vinde bilen. Det kan man lige så godt. Og der er mange mennesker her. Kan jeg vide, hvorfor folk er så bange? Altså, jeg gjorde ikke noget. Wow, der har vi en rigtig racerbil her. Lad os se, om heldet er med mig i dag. Og spin! Jeg tror, den er god. Kom nu, den er god, den der. Den er for hurtig, eller hvad? Den var for hurtig. Nå, jeg får 10.000 chips. Det er også okay, det er gratis penge. Nå, vi skal hen til min salvage yard. Nogen har smadret min bil. Hej. Endnu en. Så kan jeg lige stå på din imens. Åh, prøv at se, hans tøj matcher faktisk bilen. Jeg ringer lige efter min bil. Så dræber han mig. Så kører vi. Der er eksplosioner, jeg skal væk. Det gider jeg ikke være en del af. Og drift. Vi skal se, om vi kan få fart på her. Vi kan altid få fart på. Det var faktisk okay, det der. Så er vi her. Det her, det er min salvage yard. Så skal vi ind til Yusuf Amir og Jamal. Kan man gøre noget fedt her? Okay, så fedt var det heller ikke. Lad os se, hvad de har at sige til mig i dag. Det er jo en rimelig stor mission. Der var sindssygt meget arbejde sidst. Og jo mere jeg kigger på den her, jo mere begynder jeg at fortryde, at jeg har betalt 1 million for den. Men det er åbenbart den, jeg skal bruge, når jeg skal sælge de her to biler, jeg har stjålet tidligere. Tror jeg. Det her, det er Jamal. I can't believe we won up Tony. Ja, okay. Han kan ikke lade være med at tage billeder af de biler, jeg har stjålet. Den er også fed. Lad os se, om vi kan stjæle endnu en fed bil på den her gamle computer. Her har vi faktisk nogen, der er rimelig meget værd. Vi har den hvide. 380.000 kan jeg få for at sælge den. Det koster 20.000 at sætte mission i gang. That's a sweet ass car. Det er Tony McTony igen, jeg skal stjæle fra. Lad os starte med at stjæle en ubåd, så vi kan komme ned til Hans. Okay, let's go. Tony. Okay, hey. Tony McPhony's submersible is one of the only vehicles that can get into the sub's moon pool. Ja. Come on, it's genius. Det er genialt. Nobody will suspect a thing. Så Tony McTony, han er meget rig. Han har en ubåd, hvor han opbevarer dyre biler på. Og jeg lavede en livestream, hvor jeg stjal den ene af hans biler. Så i dag skal vi stjæle endnu en bil fra ham. Han bliver nok ked af det, når han finder ud af, at jeg er tilbage. Se, der hænger ubåden deroppe. Okay, der er mange her, jeg lige skal nok. Så det gør vi. Hey. Wow. Boom. Effektivt. Det er ikke så effektivt, det der. Okay, så gør vi det sådan her. Pow. Og pow. Au. Godt ramt. Hey. Så tippede han sammen lige frem. De rammer sindssygt godt i forhold til, at de ikke kigger på mig. Stort skib. Au! Hvem skyder? Han er her et eller andet sted. Dig! Jeg har ikke meget liv! Skudsikker vest. Så hænger ubåden bare der. Der er tre fjender tilbage. Og det var én. Hvor er de sidste? Jeg tror, de er oppe på den her. Ja, det er de. Okay, så lad os komme op til dem. Kravle, kravle, kravle. Der var de! Sådan. Så skal der trykkes på den her knap. Fordi så faldt ubåden ned. Det er genialt. Den tager vi sgu, og så skal jeg bare aflevere den til det sted, jeg skal bruge den næste gang. Ej, flot havbund. Der kunne godt lige have været turbo mode i den her. Fordi damn, den er langsom. Jeg kan se den gule cirkel herover, og der står en ansat klar til at køre den videre. Sådan, det var første setup mission. Så bliver det en helikopter i stedet for, at det er også hurtigere. Ja. We got the submersible on ice till it's time to hit this shit. Nu skal jeg så lande her, fordi der er noget andet, jeg skal gøre. Lige her. Kom nu, Jamal. Der var en. All right. Think you could find a cutting torch over there? Jeg skal finde en cutting torch. Som jeg skal bruge til at bryde ind i ubådsdørene. Lad os lige komme ned og gå, så det nemmere. Den er inden for den gule cirkel. Cutting torch. Nej. Hvor kan den være? Er det her? Ja, det var det. Så har vi den. Så lad os komme afsted. Jeg kan se, at der er nogle fjender, der kommer efter mig nu. Okay, de bliver bange, når de ser, at jeg har en kæmpe helikopter med våben på. Det kan jeg godt forstå. Der var du heldig. Så skal den bare afleveres, og så har jeg allerede noget vigtigt udstyr til hovedmissionen. Til når vi skal invadere en kæmpe ubåd. Sådan. Yes. Så den næste ting. Nej, jeg gider ikke snakke, Dave. Nu skal jeg så stjæle noget sonarudstyr, som vi også skal bruge til at invadere ubåden.
selvfølgelig. I was looking at the map this morning and thought, yo, we're gonna need sonar to find that sub. The ocean is huge. And then okay. I heard about this warehouse. Ja, jeg tager sgu min helikopter. Jeg ved ikke, hvor langt væk jeg skal. Det er hernede. Kan vi komme under broen? Selvfølgelig kan vi det. Der er noget her. Lad os bare nakke folk. Det er en masse vagter. Og bag kranen. Han er snedig. Han gemmer sig. Sådan. Det var alle. Så skal vi bare ind. Jeg ved godt, det var en flot landing til det her. Det var en af mine bedre, faktisk. Jeg håber ikke, der går ild i helikopteren. Og i våben. Så ser vi, hvad der er herinde. Der er en gummibåd. Fedt. Hey. Shotgun. Den er faktisk meget god herinde. Sindssygt effektiv. Åh, oh, ham der! Nice. Så har vi dig. Pow! Det er en fin lille bil, det der. Det, jeg skal stjæle, det er herovre. Inden i den her kasse. Så kommer vi ind til godterne. En sonarradar. Vent, er der nogen, der råber? Der er en til! Og en til! Au! Ham havde jeg slet ikke set før. Nå, jeg skulle lige have det her. Sådan. Ud igen. Og der er ikke nogen fjender? Nej. Men det kommer der lige om lidt, kan jeg se. Er det helikopter? De kommer i deres filer der. Åh nej! Jo, der er en helikopter. Væk! Åh, jeg har ikke meget liv. Den her helikopter går snart ud. Jeg skal bare lige herned. Jeg kan se min blå bil. Ui. Uden at dø. Og jeg skal også lande et godt sted. Okay, vi lander her. Smukt. Det var næsten perfekt. Godt. Så har jeg cutting torch, sonarudstyr og en ubåd. Jeg mangler faktisk noget udenfor. Jeg skal nemlig hen til... Hvor skal jeg hen? Der var sådan en grøn taske på kortet, som jeg skulle hen til, men den forsvandt. Derop. Okay, jeg overså den før, eller hvad? Det er job for en helikopter. Helikopteren holder op på den her vejbro. Der har vi den. Så når jeg hen ved det grønne taskeikon, så vil Jamal ringe til mig med yderligere instruktioner. Og forresten, hvis du kan lide den her video indtil videre, og gerne vil se mere Kitaj, så håber jeg, at du har lyst til at give den et like. Det er værd til dig i hvert fald. Okay, det hernede. Det er et meget ydeste... Ui, der er tre! Ah! Det så jeg ikke lige. Her er den grønne cirkel. Jamal! Hey, so I'm thinking once you're on the sub, you'll buy yourself some time looking like one of McTony's sub-security goons. Yeah. Think you could steal one of their outfits? They always go diving at this one spot. Okay, så McTony's vagter dykker i det her område. Så derfor kan jeg finde en dragt i området, som jeg kan stjæle fra dem. Men hvor kan sådan en gemme sig? Det er spørgsmålet. Hvad med herude på broen? Nej. Trist. Åh, de skyder! Jeg havde ikke lige regnet med, at der ville komme backup frem. Okay, sniper. Ah, hvem skyder? Skal jeg liv? Han står. Ah, okay, så ryger jeg selvfølgelig i vandet. Så gør vi lige noget andet. Vi laver den her sniger på ham. Han ser det ikke komme. Okay, han så det komme. Ey, der var udstyret. Okay, det var faktisk heldigt nok. Jeg tror ikke, jeg havde fundet det så hurtigt, hvis jeg ikke var kommet ned i vandet med en fejl. Haps, der kommer flere fjender. Ah, fedt. Hej. Der er en bag mig. Endnu en. Dø nu bare, ikke? Sådan. Vi skal lige have nogle flere eksplosioner. Der kommer flere. I er velkomne. Det var det. Jeg låner jeres bil. Den er så punkteret. Den har slet ikke noget dæk bagpå. Så motoren går nok snart ud.
Kom nu. Den hoster og proster. Ah! What? Nå, det var en, der dræbte mig. Fedt. God stil. Hvad så med mine ting? Nå, der er en igen. Hvor skyder han fra? Han står ved broen et eller andet sted. Lad nu være! Jeg har sendt ham en flink besked nu. Men det lytter han nok ikke til. Nej, det gør han ikke. Nu har han smadret mig 5 gange uden nogen grund. Det er den der type. Hvor er han? Kom nu, jeg får ikke en chance, jo. Giv mig din bil. Jeg har ikke engang tid til at nå at sigte på ham, før han bare fjerner mig fra jordens overflade. Sådan går det, når man ikke har bedre ting at lave. Lad os komme væk. Og den ting, jeg stjal, tabte jeg her, så vi skal lige have den op igen. Sådan. Godt nok. Og så kan jeg lave en smuk landing lige her. Pow. Og så mangler jeg vist ikke at aflevere flere ting, før jeg skal lave hovedmissionen. Så er det vist hovedmissionen, hvor jeg skal hen til en kæmpe ubåd. Så det gør vi. Så har jeg arbejdstøjet på. Sådan så jeg ligner en af Tony McTonys vagter. Det er smart. Og jeg kom til at ramme en, men vi skal helt hen til Palito, som er rimelig langt væk. Vi er tæt på. Okay, vi gør det. Jeg kan se ubåden, jeg skal bruge her. Udløs! Og så kan jeg lande på den måske. Det er hvad jeg kalder præcision. Afsted. Lad os komme under vandet. Okay, jeg aktiverer sonaren. Stor bølge her. Whee. Jeg er ligesom sådan en flyvefisk. Okay, jeg skal faktisk et rimelig godt stykke ud. Jeg troede, den var tættere på. Åh, der er et flystyrt! Hæ? Kan jeg finde noget hernede? Nej, hvorfor vidste jeg ikke, man kunne finde et flystyrt på bunden af havet? Fascinerende. Oj! Åh, jeg lavede lige et stunt i en ubåd. Okay, vi skal videre. Fokus på missionen. Hey, der er mere flyde. Og en vinge. Og kabinen. Og her har vi nok cockpittet. Jeg skal lige se, om vi kan kigge ind. Det kan vi ikke. Jo, lidt. Men der er ikke så meget at se. Endnu en motor. Fed opdagelse. Åh, jeg kan se ubåden lige forud. Og jeg kan komme ind inden fra bunden. Sådan der. Det starter her, men de tror jeg er en af dem jo. You in? Oh fuck yeah. Let's fuck up their navi so they can't dive deeper and make this harder than it already is. Head to the engine room. It might be sealed up, but good thing we got a cutting torch. Jeg skal hen til motorrummet. Lad som ingenting. Døren, den skal lige svejses op. Jeg håber ikke de kan høre det. Det burde de kunne. Men det kan de ikke. Er det godt? Sådan der. Der har vi motorrummet. Så skal jeg ødelægge deres navigationssystem. Sådan der. Jeg bruger lyddæmper, så de kører noget. Det var 2. Okay, han ser bare ingenting. Nu gjorde han. Hej. Kan jeg ikke ramme, eller hvad? What? Okay, sådan der. Der er en usynlig mur her. Sjovt. Det var 3. Og 4. How are we gonna get out of here if we can't drive this thing? That's why we're capping the head security next. He's got the control codes we need now. Jeg kan se hans ben. Endnu en usynlig mur. Det giver ingen mening. Det gav mening. Lad os komme herind. Jeg håber ikke, der står en klar til at skyde mig med en shotgun. Lad os se på det. Det gjorde der ikke. Men der står en heroppe. Der. Og der står også en her.
Yes. Jeg skal finde hovedvagten, så ham der ved mest om sikkerheden på skibet. Okay. Det gør vi lige igen. Det var ham der. Tror jeg. Reflex. Hej. Se, jeg gør sådan her. Det var meget godt. Døde du ikke? Jeg troede han døde. Men det var sikkerhedschefen. Så nu skal jeg have nogle sikkerhedskoder frem. Det var dem der. Og jeg kan ikke rigtig finde rundt her. Halløj. Ui. Hey. Jeg gider ikke dø igen. Jo, det er herinde. Jeg skal bare lige være sikker på, at der ikke også er en der. Og det er der også her. Der er mange her. Men de er alle døde nu, så det er godt. Så skal jeg have koderne ind. Sådan så jeg kan få lov til at styre ubåden. Det kunne være lækkert. Så det er bare mig og ubåden. Det er længe siden, jeg har styret sådan her lille basse. Så kom vi sgu op. Fordi vi har ødelagt navigationssystemet, så kan den kun sejle lige ud. Så jeg kan ikke dreje den. Men det er fedt, fordi så crasher vi den bare på stranden. Jeg håber ikke, der er nogen strandgæster. Fedt. Der er bilen. Okay, der skal svejses. Total god teknik. Sidder lige i skabet. Så det er den her. Den har nogle sjove farver. Og der står en vagt herinde. Han er den sidste tilbage på skibet, tror jeg. Hvordan skal jeg nakke ham? Har ikke et sjovt våben? Hvad med... Ja, okay. En slikstok. Det er en slikstok imod et automatvåben. Okay, jeg aktiverer den her landing pad, så vi kan komme ud med bilen. Det var det. Så skal der bare køres. Dramatisk. Så er jeg heroppe. Der er meget politi. Kommer jeg til at dø? Måske. Så jeg skal miste politiet. De skal give op. Og jeg ved lige præcis, hvordan jeg vil gøre det. Nemlig at køre tilbage til byen og så ned i kloaksystemet. Det må være. Det er også ret vildt, når der er så mange politibiler efter mig. Lad være. Gå væk. Det kunne have endt værre. Så. Okay, han faldt ud. Hvad gør vi her? Vi gør det der. Yes. Nej, hvor er der meget politi. Nej. Prøv at se her, nu laver vi en sned en. Og tilbage. Der er meget politi her. Lad os komme lidt herud, hvor politiet ikke er. Den kører meget godt offroad, den her. Kom over hegnet. Den gjorde det. Det kan også være, at jeg bare kan miste politiet ved at køre herude. Det kører rent faktisk. Okay, det var nemt. Der er lidt trafik på motorvejen her. Så er vi sgu fremme. Prøv at se her. Min anden bil. Robbery complete. Og Jamal er selvfølgelig klar til at tage billeder af den. Så nu har jeg 3 biler. Og hvis du gerne vil se en video, hvor jeg stjal den der bil, så skal du trykke på den video, der er på skærmen lige nu. Der går det nemlig også vildt for sig. Og så håber jeg, I får en rigtig god dag, og vi ses i næste video. Hej.